En organisation, det er, når flere personer samarbejder om at nå et fælles mål. Det kan fx være en virksomhed eller en offentlig myndighed. Det er vigtigt, at en virksomhed har mål, så man kan se, om den har succes. De mål skal være målbare, realistiske, indbyrdes forenlige og til at rangordne. Virksomheden skal lave en plan for, hvordan de vil opnå deres mål. Arbejdsdelingen kan opdeles i to: funktionsprincippet og objektprincippet. Funktionsprincippet går ud på, at medarbejderne specialiserer sig inden for hver deres område, da man har hver sine styrker. De områder er oftest indkøb, lager, salg og økonomi. Opgaver, der minder om hinanden, bliver samlet i en afdeling, og inden for hver afdeling bliver opgaven delt ud, så hver person tager sig af hver sit område. Ved objektprincippet løser man alle opgaverne inden for et projekt i en afdeling. Et projekt kan fx være en vare, en kundegruppe eller et geografisk område. I dette princip kombinerer man det bedste fra funktionsprincippet og objektprincippet. En salgsafdeling organiseres efter objektprincippet, da medarbejderne skal have kendskab til det produkt, de skal sælge, hvorimod en økonomiafdeling kan organiseres efter funktionsprincippet, da den vedrører alle afdelinger. Styringsprincippet går ud på, at medarbejdere ved, hvem der giver dem ordre, og ved, hvem de skal gå til. Det fordeles typisk efter 3 principper: linjeprincippet, linjestabsprincippet eller det funktionelle princip. Linjeprincippet er kendetegnet ved, at den enkelte har én overordnet og kun én. Dette gør, at linjerne er klare, da man ved, hvem man skal gå til. En ulempe er, at det er svært at kommunikere på tværs af afdelingerne, da det først skal gå igennem de forskellige overordnede. Linjestabsprincippet minder meget om linjeprincippet. Der er bare kommet nogle afdelinger på. De afdelinger er rådgivningsfunktioner, det vil sige, at de ikke må sige til medarbejderne, hvad de skal lave, men hjælpe dem, hvis de har brug for det. Virksomhederne kan fx have en personaleafdeling, der kun rådgiver i personalespørgsmål. I det funktionelle princip kan en medarbejder have flere overordnede, da medarbejderen bliver brugt i flere sammenhænge. Det kan give problemer, hvis de modsiger hinanden, men hvis det fungerer, kan det være en succes. I en netværksorganisation, der taler alle på tværs, og alle har mulighed for at få den samme viden, så derfor kan en enkelt eller en gruppe medarbejdere styre fremstillingen af varer eller tjenesteydelser. En kernekompetence er det, virksomheden er særligt god til. Hvis der er noget, virksomheden ikke er så god til, kan det være, at de flytter det ud til en af deres underleverandører. Outsourcing er f.eks. når en virksomhed får andre til at gøre noget for dem, som de ikke selv er så gode til. F.eks. hvis en virksomhed får en IT-konsulent til at ordne deres IT-system, da det ikke er virksomhedens kernekompetence. Projektorganisation består af en styregruppe og en projektgruppe. Styregruppen tager sig af beslutningsdelen. Styregruppen skal bestemme, hvor meget tid der må bruges, hvor mange penge der må bruges, og hvordan personale skal bruges. Den skal også finde ud af, hvilke problemstillinger der er, bestemme hovedmål og delmål, bedømme rapporter fra projektgrupperne, prioritere problemer og opgaver undervejs i projektet, tage beslutninger vedrørende det videre forløb. Det er ofte chefniveauer, der er i styregruppen. Man skal vælge en leder til at styre projektet. Det kan være en, der allerede arbejder i organisationen, der har det, der skal til, ellers må man ansætte en ekstern konsulent, altså en, der som regel har erfaring med, hvordan man styrer et projekt. Hans opgave vil være at rådgive og hjælpe styregruppen og projektgruppen. Projektgruppen skal arbejde efter de rammer, styregruppen har sat. Opgaverne bliver blandt andet at analysere problemstillingen, definere detailproblemer, formulere idéer til løsning af problemerne, analysere og vurdere alternative løsningsmuligheder, udarbejde rapporter til styregruppen. Der kan skiftes medlemmer undervejs i projektet, f.eks. det kan være en god idé, der er nogen, der er bedre til noget end andre.